Hey Nikolaj, se hvad jeg står lige her. Kan du der. Se mig, Nick og Nakke? Hold op. Oh, prøv lige at gøre det igen. Op for last stop standing. Fuck, der kom jeg bare frem som fucking troller af en æsk. Nikolaj, hvad synes du om det? De skød sgu da hinanden, de to. Jeg skød Nikolaj se, igennem. Jeg kan ikke engang se, at jeg stikker igennem med din skærm. Jeg skød Nikolaj igennem. Ah, det var jeg. Det var sådan en fejl i spillet. Ja.